Okay. Kan du? Har du slået dig? Jeg går lige ned og tjekker det. The game. Tina skal stoppe. Michael, byg for helvede! Michael, film mig, mens jeg gør det der. Op på den store. Tag kameraet og film. Ja, hvad er det? Ja. Hej, jeg hedder Michael. Jeg skal filme Anders. Han skal lave Jackass. Jeg hopper 3, 2, 1, kør! Og det er dejligt, Anders. stop!